Det her er den 10. jule-nytårshilsen, jeg laver. Og det bliver til en nytårshilsen, for du får den først her i 2019. Der har jo været rigtig mange ord i år. Hvidvask, klimakrise, paradigmeskifte, familiesammenføringer, hjemsendelser, krænkelser. Alle mulige ting, som vi har skulle forholde os til, og som man har en mening om. Måske deler jeg oplevelsen af, at der simpelthen har været alt for meget, man skulle forholde sig til. Så man næsten får lyst til bare at dukke sig og sige, det tror jeg ikke lige, jeg har en mening om. Men den går jo ikke. Vi bliver nødt til at have meninger. Og vi bliver nødt til at være nysgerrige efter, hvad andre har af meninger. Og det har været gennemgående i det, som jeg har snakket om i de fleste af mine nytårshilsner. Det har været nysgerrigheden, det at stille spørgsmål, det at være optaget af at finde gode løsninger. Og jeg tror faktisk, at det, som jeg for mig er blevet det helt enkle og centrale, og som jeg vil tage med mig ind i 2019, det er at prøve at bevare nysgerrigheden. Bevare nysgerrigheden efter, hvad andre tænker, og hvordan det kan være, at de tænker det, de tænker. Og så prøve, i stedet for hele tiden at vurdere det, så bevare nysgerrigheden, så der kan blive plads til endnu et spørgsmål, og endnu en idé om, hvordan man kunne gøre noget, som var bedre for andre. En af mulighederne kunne være, at man fandt en ø, der var lidt mere tilgængelig end den der nede ved Lindholm. Der er garanteret dejligt om sommeren dernede, men der kunne også godt være langt væk om vinteren. Og måske skulle man simpelthen, i stedet for at isolere os fra hinanden, give muligheder for at være tættere på hinanden. Jeg bor selv på Frederiksberg. Der er en fantastisk dejlig have. Der er flere øer. Og selvfølgelig kunne man sige, at det er en vits. Men bare for tankens skyld, hvad nu hvis man udnyttede bare en af øerne i Frederiksberg have? Der er vist faktisk 3-4 stykker. Og så åbnede den port, der står her, som jeg står herovre for. Måske gjorde den lidt mere indbydende. Brugte et par millioner i stedet for 3/4 milliard på at lave nogle rare faciliteter. Og så sagde, lad nu de der, som alligevel ikke kan komme væk herfra, bo midt iblandt os. Det kunne da gå hen og blive rigtig interessant. Så med det, rigtig godt nytår til dig og dine kære.